Hvad sker der på dit kommende studie? U-Days er din mulighed for at blive afklaret omkring dit studievalg i Aarhus. Mere end 80% blev mere afklaret omkring deres studievalg efter at have besøgt U-Days i 2015. Oplev studierne indefra og hils på de studerende og underviserne. Følg U-Days på udays.dk og lav dit personlige program.